I spiller, I spiller fandme god gang fodbold. Eller også. Det der med, at vi spiller os ud af problemer, det ser rigtig, rigtig godt ud. Vi skal lige have scoret et par mål mere. Det der Jørgen kunne ikke. Nej. Nej, vi stiller os bare derinde og sørger. Men vi skal have nogen, der kommer over bagfra og søger mod forreste stolpe. Det skal vi stadigvæk have. Så kan vi godt sige, at du står over bagved. Fast